Cecilie er lige startet i 2G efter en nær så god sommerferie. Cecilies forældre er lige blevet skilt. Hun valgte at bo hos hendes mor, men hun savner virkelig sin lillebror Karl og hendes far. En dag, hvor Cecilie er nede at handle sammen med hendes bedste veninde Jasmin, møder hun Mads. Han forandrer hendes liv på stedet. Mads inviterer Cecilie ud. Cecilie siger selvfølgelig ja. De glemmer tiden. Tiden er fløjet fra dem. You're not the only one. Although my grandma used to say that he used to sing. Darling, hold me in your arms the way you did last night. Cecilie er nærmest flyttet hjem til Mads. Deres kærlighed vokser og vokser for hver dag, der går. Cecilie finder ud af, at hun er gravid. Hun ved ikke, hvad hun skal gøre. Hvordan skal hun også sige det til Mads? Hun vil allerhelst bare skrige, men hun kan ikke. Hun får endelig sagt det til Mads. Mads bliver glad, og de bliver enige om, at de skal få barnet. Mads begynder ikke at være hjemme, så Cecilie er både alene hjemme dag og nat. Hun begynder at føle sig. My father told me, son, it's not his fault, he doesn't know your face. And you're not the only one. Although my grandma used to say, he used to say.